Jeg er nødt til at anholde det. Hvordan kan det hænge sammen, at vismændene står her og siger til os, at vi bruger flere og flere penge i den offentlige sektor, og du siger, at vi skærer ned og skærer ned? Det er altså at fornærme vores intelligens, Willy. Nej, det er ikke, fordi det er to forskellige ting.